Der er mange navne. Løsningen hedder Business Central eller Dynamics NAV. Den kan være i skyen, altså cloud. Der er også nogen, der siger software as a service eller SaaS. Er Azure noget andet end cloud og on-premise? Nu får du et hurtigt overblik. Helt grundlæggende kan du lægge din ERP-løsning på din egen server. Det kalder man on-premise. Eller i Microsofts datacenter, det kalder man cloud. Og så er der faktisk en mellemting, som vi kalder hosting. Det er, når din leverandør placerer en on-premise-udgave i et datacenter. Det kan for eksempel være Microsoft Azure. Men det er stadig en on-premise og ikke en cloud. Og hvad er forskellen så? Jo, men on-premise-udgave er det din egen løsning. Du er den eneste, der bruger den installation. Du kan ændre i løsningen lige så meget, du vil, og du kan selv vælge, hvornår den skal opgraderes. Du har fuld kontrol, men du skal også selv betale for arbejde. Og så skal du lige lære et udtryk mere, for når det går lidt stærkt og bliver lidt indforstået, så kommer nogen til at kalde on-premise for on-prem. Men når det er cloud i Microsofts datacenter, så er det teknisk set en løsning, du deler med andre. Alle bruger den samme løsning, men med sin egne data naturligvis. Det kalder man software as a service eller SaaS. Pointen er altså, at Microsoft står for opgradering, sikkerhed og al anden vedligehold. Det er ligesom Office 365. På on-premise ændrer man i løsningen ved at ændre i koden. Det er den helt traditionelle metode. Og hvis du køber et tillægsmodul fra en leverandør, så er det reelt også bare en pakke kodeændringer, du køber. På cloud kan du ikke ændre i kernen af koden. Du kan købe apps på Microsoft AppSource, som er Microsofts appbutik. Apps er pakker af ekstra funktioner, som Microsoft har verificeret, at de kan køre i cloud-miljøet uden problemer. Det er også på cloud-udgaven, at du kan bruge Microsoft Power Platform til at integrere eller bygge ERP-apps til mobiltelefonen. Du kan også tilføje dine egne ændringer til løsningen. Det kalder man custom extensions. Og på den måde har du rundt regnet de samme muligheder for tilpasning i cloud som i on-premise. Med den ene forskel, at du kun kan købe apps til cloud-udgaven. Hastighed er også værd at nævne. Med on-premise afhænger hastigheden af din egen hardware, eller som du har købt i datacenteret, og derfor kan løsningen både være hurtig eller langsom. Med cloud er det Microsofts datacenter, der afgør hastighed, og derfor oplever de fleste, at cloud kører hurtigere, end de er vant til. Hvad kalder Microsoft så de forskellige løsninger? Dynamics NAV har altid været on-premise. Og da Microsoft valgte at introducere cloud-udgaven, som var software as a service, så omdøbte de løsningen til Business Central. Et stykke tid hed on-premise-udgaven Dynamics NAV 2018, og cloud-udgaven hed Business Central. Men så lod Microsoft NAV-navnet udgå helt, og i dag kalder det for Business Central on-premise, mens cloud-udgaven blot hedder Business Central. Forvirret? Ja, det er de fleste, og derfor vil mange leverandører kalde det for cloud, online eller SaaS for at understrege, at det ikke er on-premise, de taler om. Kært barn har mange navne, og nu kender du alle udtrykkene.